Tænker du generelt, at religion er en god ting for verden? Ja, det gør jeg absolut. Hvorfor? Det er det, der ligger i religionsfrihed. Grunden til, at vi ikke bare har afskaffet. Og det er, at der sker nogle forfærdelige ting, som er tragiske og uacceptable i religionens navn. Men det gør ikke, at vi kan tage den fra de milliarder af mennesker, der bruger den til noget andet. Og som bruger den til ligesom at få deres ro på, eller bruger den som krykke i deres tilværelse, eller til at give dem håb. Men tror du virkelig, at hvis man ligesom sagde, at nu fjernede vi i morgen alt religion, nu vågnede vi alle sammen op og var... Så er der mange folk, der tror, at så vil man ligesom blive fri af alle krige og sådan noget. Ikke? Jo. Det tror jeg ikke på. Hvorfor ikke? Jamen prøv at det hver gang, at hans ende er noget ballade nu, skal du holde op med det. Det er lidt ligesom vi snakker om sidst med ytringsfriheden. Det er noget, du ligesom kan stille dig bag, og så er det det, folk sigter efter, i stedet for at kigge på, hvad din intention egentlig er. Krig vil jo ikke stoppe, hvis man fjernede eller tog Gud ud af ligningen, ikke? Men det er lettere ligesom at pege på fjenden, når alle folk står og råber, at det også har været. Men du har også den opfattelse, ikke alene at religionen ikke er så årsag til de konflikter, men også at den er en positiv kraft. Al religion tilsat rationel tanke er smukt som udgangspunkt. Har du det sådan så, at du tvivler så meget, som du tror, eller er det sådan en fase, en gang imellem tvivler du på, om det nu kan være rigtigt, og så tror du igen, eller hvordan fungerer det for dig? Jeg tvivler hele tiden. Okay. Jeg tror på, at man skal stille spørgsmålstegn ved alting, og når man gør det længe nok, så begynder man at tvivle på ting. Og så, jeg tror, det er der ting er sundest, når du ikke føler dig sikker i dem. Ellers så bliver du ikke ved med at være nysgerrig.